Gustav og vennen Mitchell er på vej til Aarhus for at søge lykken blandt de aarhusianske fyre. Ej, du må da kigge på billetten, hvilken vej vi skal. DSB. Nej, første betyder så første klasse. Hvad er den nok? 75 til 77. Jeg håber ikke, at folk bliver sure, vi larmer så meget. Nej, det må det virkelig med. Skål for det så. Gustav har kun været i Jylland en enkelt gang som barn, og den tur har han glemt alt om. Har I sådan en kort, hvor man kan se, hvor Jylland ligger henne? Ja, det har vi faktisk. Så jeg kan se, så jeg kan finde ud af, hvor jeg skal hen. Lige for enden af gangen her, Ja. i den anden vestibyle, så er der et kort over hele Danmark. Super. Okay, her er det. Kort. Jeg er ret sikker på, det er Jylland, ikke? Det er Jylland. Det bliver sgu meget rart at komme ud fra en lille frisk det gør, skal du? Ja. Ud at se verden. Ud at se verden? Ej, det er også langt. Men jeg tror, der er mange marker og sådan noget køer. Det er Jylland, jo, ikke? Det er der, de producerer mælken kommer fra. Ja. Det er der, hvor mælken kommer fra. Altså, jeg kan forestille mig Jylland som et bondemark med køer og grise og får og sådan nogle landmænd og damer, der bærer brød. Masser af brød. Der står Aarhus der. Og der er en rød prik. Og der er en rød prik. Jeg er faktisk meget imponeret over selv. Og du kunne finde det på et kort. Og så er vi faktisk lige der nu. Hvor den blinker? Ja. Jeg er faktisk virkelig overrasket, hvor klog jeg er lige pludselig. Det er set mig også. Det ligner du ikke.